Er du en kvinde med kurver, så har du måske ekstra brug for, at din BH sidder rigtigt. Søndag giver dig her en guide til at finde den helt rigtige størrelse. BH'en skal sidde stramt og glat, så bærestykket følger en vandret linje hele vejen rundt. Danner BH'en en bue op ad ryggen, så er omkredsen for stor. Skålen skal slutte tæt omkring hele brystet. Buler brystet ud over toppen af skålen eller siderne, er skålen for lille. Bøjlen skal have den rigtige længde og krumning, så den støtter ude i siden, hvor barmen begynder og skal lægge sig helt ind til kroppen under brystet. Din BH skal passe i den yderste hægte, så kan du stramme lidt til, når materialet giver sig i brug. Indstil skulderstroppen rigtigt. De skal ikke være for slappe eller gnave i skuldrene. Undgå tynde stropper. Brede stropper er bedst til store bryster. Og så husk at blive målt hver halve år. Kvindekroppen forandrer sig hele tiden. Det er bedst at vaske din BH i hånden, så holder den længere. Vasker du den alligevel i maskinen, så brug vaskepose. Læs meget mere i Kvinder med kurver-tillægget. Du får det sammen med Søndag.